Jeg hedder Connie, jeg er 68 år, og jeg lider af frygtelig tandlægeskræk. Men efter jeg har snakket med Jesper, og han forsøgte i telefonen at overbevise mig om, at her i Stettin kunne man godt få lavet sine tænder, uden at det gjorde ondt, overbeviste han mig lidt om, at jeg nok skulle tage herned. Og det har vi så gjort, og jeg har fået lavet 6 kroner, og jeg skal have 6 mere til foråret. Og jeg må sige, jeg har ikke en eneste gang mærket nogen smerter ved tandlægen. Så Jesper, jeg troede ikke på dig, da jeg snakkede med dig i telefonen, men jeg må sige, det var rigtigt, hvad du sagde. Jeg har ikke mærket noget som helst. Og jeg er ikke bange for at skal komme herned igen. Og vi har fået rigtig god opbakning fra dig, Jesper, hele vejen igennem. Så det kan varmt anbefales. Ja, vi bor centralt ved nogle få 100 meter fra klinikken. Det tager 20 minutter om at gå derhen. Og så når der kører en sporvogn fra der til der, så er det handler om. Så det er dejligt nemt, og så går vi derned sådan med jævn mellemrum 1 eller 2 gange om dagen, indtil det hele er overstået. På 4 dage har vi været sådan, den første dag, der får man fotograferet hele kraniet, og så en gang, så er det på det ugeverden, og så får vi lavet noget hver dag indtil det hele er løs. Og nu tager vi hjem i dag, forventer. Nu har vi været her i mandag, så det er torsdag nu. Nu forventer vi at køre hjem i dag. Vi skal lige hen til eftersyn nu her. Og så har vi fået lavet det hele med to implantater, har jeg fået, og 3 kroner, og konen får 12 implantater, og så almindelige reparationer af tænder og vedligeholdelse og parentosebehandling har vi fået begge to, og hele muligheden. Det hele klarer vi jo lige for 62.000 kroner. Så se om vi kan finde sådan et bud hjemme. Det kan de ikke.